Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Der er ingen tvivl om, at en rejse i sig selv kan være et eventyr. Og en af de rejser, som i Kenya er blevet rigtig berømt, det er togstrækningen mellem Mombasa og Nairobi. Den tager afsted, selv sagt her fra Mombasa, om aftenen, og skulle efter planen gerne komme til Nairobi næste morgen. Jeg har tænkt mig at smutte med toget og se, om det er så fantastisk et eventyr, som alle har sagt, det er. Inden man bare stiller sig ned på stationen og venter på toget, så skal man lige undersøge, hvornår toget kører. For lige for tiden kører det faktisk kun 3 gange om ugen i hver retning. Så hvis man skal fra Mombasa til Nairobi, så kører det altså kun om tirsdagen, torsdagen og om søndagen. Man kan vælge alt fra 3. til 1. klasse. De fleste vil nok vælge 1. eller 2. klasse. Og der er den største forskel, om der er 4 eller 2 køjer i hver rum. Jeg har valgt mig selv 1. klasse, fordi jeg tænkte, det skal være et luksuseventyr hele vejen til Nairobi. Nu er det jo ikke, fordi togkahytter sædvanligvis er gigantisk store. Og det er måske heller ikke en hel mansion, men man har faktisk en dejlig blød seng. Man har skab, man har håndvask, man har det lidt luksus, der gør, at det bliver et eventyr. Det er særdeles fornemt, når man så kommer ind i restauranten, så er der pænt dækket op, for det er inkluderet både aftensmad og morgenmad. Menuen den består af ikke mindre end 7 forskellige retter. De små, fine, lækre retter, suppe, hovedret, der er simpelthen det hele. Og det er lidt som at køre rundt i kolonitiden i et rigtigt tog fra dengang, hvor tjenerne gik i hvid skjorte. Det gør de simpelthen også her, og hvor man bliver serveret alt, hvad man havde lyst til. Det er dejligt at komme tilbage fra sin dejlige aftensmåltid og så hjem til sin kahyt, hvor der er redt op til en nat, der var buller ud af i mørket. Det er nok ikke helt galt. Vågn op. Efter en god nat, bullerne søvn med udsigten til de små lokale landsbyer og i det mindste have en lille mulighed for at kunne tage sig et nødtørftigt bad. Så har tjenerne endelig kaldt os ind. Det er blevet tid til morgenmad. Bordene er dækket fint op her i restauranten. Jeg er også ved at være en lille smule småsulten. Der er sølvbestikket. Der er tjenerne i de fine hvide uniformer. Og hele vejen igennem har man følelsen af, at det her det var luksus i særklasse. Men det var det altså for 30 år siden. I dag har det stadig al charmen, men luksusen den er en lille smule falmet. Det er utroligt, når man sidder her i restaurantvognen. Hvis man kigger ud og kigger godt efter, så indimellem vil man kunne se et par antiloper, zebra eller andre af Kenyas vilde dyr løbe rundt lige herude foran. Og der er et eller andet fantastisk ufatteligt i at være på togsafari, sidde her i sin restaurant og følge med i hele verden lige ude foran. Mens vi nærmer os Nairobi, er det blevet tid til at reflektere en lille smule over togturen. Godt nok er det 1. klasse, men det er stadigvæk primitivt. Der er hverken bad eller noget som helst. Der er dog en håndvasker og en glimrende seng. Restauranten er jo god, maden glimrende, tjenerne var venlige. Og vigtigst af alt, man har næsten togsafari, så jeg vil sige, selvom det tager 12-14 timer at komme fra Mombasa til Nairobi, det er altid værd, fordi det er i sandhed et lille, lækkert, fantastisk, dejligt, hyggeligt togeventyr. Rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.